Vi står herude ved Dalum Papirfabrik. Hvordan går det med jeres byggeri i øjeblikket? Jamen det går rigtig godt. Vi afleverede de første tre bygninger. Så de første 93 lejligheder er blevet afleveret. Og de er afleveret super fint, og lejerne er flyttet ind og er rigtig tilfredse med det hele. Og som I kan se bag os her, der har vi bygningen Hollænderen, hvor at vi allerede kan melde, at vi har udlejet næsten 70%. Vi afholder åben hus om onsdagen fra 16 til 17, og om søndagen fra 11.30 til 12.30. Hvor mange typer boliger får I herude? Vi får forskellige typer af lejeboligerne her. Der er toværelses lejeboliger og treværelses og fireværelses, og de strækker sig 66 til 130 kvadratmeter. Vi kommer også til at bygge rækkehuse. Vi vil bygge 63 rækkehuse, som vi vil sælge stykvis. Og så vil vi bygge her om bag mig, som man kan se. Så vil vi bygge Hollænderhus, bygge 20 lejligheder i Hollænderhuset. Og bliver det ligesom dem, som vi ser her? De bliver mere, hvad kan man sige, New Yorker inspireret, og det er jo en gammel industribrygning, man kan jo se, man kan se den herfra. Så der vil lejlighederne jo have store vinduespartier og rigtig højt til loftet. Og det er jo ejerboliger, så der er jo også, hvad kan man sige, der er også skruet op for kvaliteten. Nu er det sådan set muligt at leje de her fine lejeboliger, som jeg nævnte, så er der åben hus, så det kan man sådan set gå ind og leje nu. Og det kan man jo se inde på dalumpapirfabrik.dk under planer og priser. Der kan man sådan set gå ind og se de forskellige typer, og der er en boligvælger, hvor du kan se planer, plantegninger osv. Super. Tusind tak skal du have. Selv tak.